Halløjs folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing. Nu skal vi spille noget mere FIFA 15 Ultimate Team, så whoop fucking whoop, lad os se at komme i gang. Og det ser rigtig skidt ud. Jeg har kun 10.000 coins lige nu, og jeg mangler altså stadig de her tre spillere. De koster sådan 30.000 og 40.000 og 40.000, så der kommer til at gå lidt tid, før vi har det her squad færdigt. Men mindre der sker et eller andet drastisk, yes. Jeg sidder virkelig og tænker over, om jeg skal åbne nogle pakker, så var heldig på at få et eller andet, jeg kan sælge, men ja, yeah, jeg ved det sgu ikke. Det finder vi ud af, stille og roligt, men skal vi ikke bare se at komme i gang med første kamp? Vi er et point fra at undgå nedrykning, så whoop fucking whoop, lad os se. Yes, og det første hold, jeg vil bruge, det er selvfølgelig mit Barclays Premier League og Bundesliga squad. Et af mit yndlingshold lige pt, fordi at, jeg synes bare, at det kører så skide godt, og ja, vi skal altså bruge nogle sejre, så ja, lad os se at komme i gang. Bum, og vi møder simpelthen det her hold, noget Bundesliga simpelthen. Wow, Ramos, Immobile, Kaká. Ja. Puha, der vil jeg være lidt nervøs. Vargas! Sådan der! Derfor elsker vi Vargas, de her lange stikninger, og så kan han bare tage bolden, han kan løbe op i den anden ende og score 1-0 efter 15 minutter. Sådan! Lad os lige prøve at se det mål her igen. Prøv lige at se her, tre mand løb han simpelthen fra, og bum! Åh, hvor er jeg heldig offside der. Puh, her. Immobile kan simpelthen ikke stoppe ham. Arh, kort tid efter jeg kommer foran, så kommer de simpelthen på en 1-1. Ej, hvor træls. Fuck, hvor nederen. Er der ikke offside? Wow, hvad skete der lige der? Der er ikke offside, det er Niklas Bentner! Wow, hvor lækkert! Jeg var så faktisk lidt usikker på, om der var offside, men nej, heldigvis ikke. Sådan! Øj, kom igen! Ah, pisos! Okay, så laver han simpelthen noget af det samme, og så står der altså 2-2. Jeg ved ikke lige, hvad fanden der sker for mit forsvar her. Den der hele aflevering, der var lort, men ja. Yeah. Ej, så giver han simpelthen straffe. Nej, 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 det var bare slet ikke meningen. Piss off fucking lort. Jeg tror, vi kommer til at være bagud nu. Det er jeg næsten sikker på. Ja. 3-2 efter 40 minutter. Jeg skal til at finde mit spil frem. Det her det er lort. Mit forsvar, det spiller helt lort. Og ja, det er bare til at i gang. Ja, det blev simpelthen fløjtet til pause her. Og vi er simpelthen bagud 3-2. Jeg er virkelig ikke tilfreds. Også de her mål, jeg har fået. Jeg føler lidt, det har været heldige mål. Men ja, der er ikke andet for end at se at komme i gang. Op på hesten igen. Uha, kom igen. Åh, oh, ja, da, Vargas og Bentner. Sådan der, 3-3. Vi er på et point igen. Nu skal vi bare holde den, og måske se, om vi ikke kan få et mål mere. Det kunne være så lækkert. Sådan. Ej, så får han kraftedermame en straffe mere. Hold da helt kæft, mand. Det var ikke engang meningen, jeg skulle ligge ned der. Og nu er der rødt kort, og oh, wow. Det her, det æder med min lortekamp. Er du da ved mig, mand? I 90. minut, simpelthen. Oh my god. Kom så, Tim Howard. Kom så. Jeg bevæger mig. Come on, mand. Wow. Nå, jeg skal bruge en ny målmand. Det her, det kan ikke passe. Den der havde Begovic taget, det er jeg næsten sikker på.
Men i hvert fald, det ser ikke ud til, at jeg får nogle point. Ja, altså statistikkerne taler for sig selv. Mit forsvar, det er 1400 coins. Altså noget. Og ja, her. Meget lige fordeling, må man sige. Han havde lige et enkelt skud mere, men ellers ikke. Ja. Yeah. Jeg tænkte lige, når der ikke kan gå mere ned ad bakke, så lad os lige prøve at se, om vi ikke kan tage en guldpakke, og så pakke en eller anden lækker spiller. Så here we go. Kom on. Et eller andet godt. Please. Okay. En eller anden tysker også. Fra Bayern, ja. Ikke fordi, at hans stats, de sådan er helt vildt awesome. Defur fik vi. Fik noget healing. Og noget Gomez. Ja, ikke noget at råbe rar for. Desværre. Yes, der er simpelthen ikke andet for, end at komme op på hesten igen. Og så ellers bare give den gas her med det her italienske, portugisiske og spanske hold. Så, fucking whoop. Lad os komme i gang. Og vi møder simpelthen det her hold med Sturridge, Royce, Willian. Wow. Og heldigvis er der offside her i deres første forsøg. Wow. Oh, kom igen. Der sker et eller andet. Offside. Damn it. Bam. Ham kan jeg ikke følge med. Damn, man. Puha, der sker sgu ikke så meget i den kamp her. Når der så endelig sker noget, så fløjter dommeren simpelthen kampen i stykker. Og ja, det er ikke fordi, vi har så mange chancer, desværre. Bum, og så blev det simpelthen halvleg, og wow, mit spil i dag, det er bare hellert. Hold da helt kæft, jeg har et skud på mål, og han har fem. Ja, GG. Puha! Så blev det simpelthen pause, og det her, det er helt lort. Det er helt lort, jeg kan simpelthen ikke komme til bolden. Jeg har prøvet at sætte attacking lidt op, for at se, om jeg kan få nogle chancer derfra, men der sker bare ikke en skid. Nå, lad os se, hvordan det går. Damn! God tackling. Lololo, lidt heldigt, men han står der på det rigtige tidspunkt, på det rigtige sted. Sådan der, 1-0 simpelthen. Et lille hjørne, der er mislykkedes. Et skud, et hovedstød, og bum, står der altså 1-0. Nej, og så kommer Ibarbo ind og scorer. For helvede, jeg kan bare ikke få bolden fra ham. Han har lige sat ham ind, og wow. Nej, så smider jeg det hele væk her i 89. minut. Wow. Wow. Pisser lort. Kom nu. Ja, du er dygtig. Det er et flot mål. Hold op. Ja, her. Lad os se det igen. Her. Bum, det blev ikke til nogen point i den her episode, det er selvfølgelig ked af, men jeg er altså ikke bedre åbenbart. Og jeg synes godt nok, jeg møder nogle hold, der er lidt for vilde lige for tiden, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du gad at se med, og husk at se med næste gang, fordi nu skal vi til at have sparet op til de der andre nogen, så vi kan prøve mit nye hold, så det bliver skihammerende godt. Men i hvert fald, tusind tak, fordi du så med, og indtil næste gang. Hej.